Hej, mit navn er Stine. Jeg kommer fra Enemo.dk og skal i dag fortælle jer lidt om denne vaskemaskine fra tyske Miele, en W5963. Vaskemaskinen det er en energiklasse A. Maskinen har en kapacitet på 8 kg, og dens centrifugeringsomdrejninger ligger på 1600. Kigger vi lidt på panelet heroppe, det er skråt. Den har en programvælger, som er med drejeknap, og et lille display, der viser, hvilke programmer man vælger, og der er også med timer på og ur selvfølgelig. Den har en memory-funktion, der gør, at du kan installere alle de programmer, du bruger allermest, og så husker den simpelthen til næste gang, du skal bruge den. Sæbeskuffen den sidder herover, det er med autoclean, det er det, vi kender på dansk som selvrensende. Kigger vi ind i maskinen, trykker vi på den orange knap, så åbner den, og der har vi Mieles patenterede softcare-trummel indeni. Der er også med lys indeni. Maskinen har også et waterproof system, der gør, at den giver et lyd fra sig eller alarm fra sig, hvis den kan mærke, at der ikke kommer nok vand ind i maskinen, for meget vand, eller man måske har overdoseret med sæbe. Den har også en børnesikring, der gør, at de små pillefinger simpelthen ikke kan trykke og lave om på indstillinger, man nu har lavet, når den er i gang. Hvis du gerne vil vide mere om den her eller købe den, så gå ind på vores hjemmeside enemo.dk og find denne W5963.